Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Asger Jacobsen, en 3-1-sejr over Hobro og et mål, og man kan sige to assist fra din side. Kunne du have drømt om en bedre debut i det lyseblå sydøstlige trøje? Nej, altså, det er pissegod debut, og pisse fedt, at vi får sejren, og fedt at mærke euforien omkring, at vi kommer foran 1 og 2-0. Altså, det betyder meget for os at få skudt halvåret godt i gang, fordi vi har jo ligesom kun seks meget spændende kampe, så de her tre point, de luner og forhåbentlig også med til at give os et rygstød til de kommende kampe. Da du selv scorede målet lige inden pausen til 2-0, der søgte du med det samme ud mod de lyseblå fans. Hvordan var der at kunne løbe derud og modtage jublen? Nej, altså som ny spiller klart en stor forløsning, og jeg har selvfølgelig håbet på at kunne bidrage allerede fra i dag af. Og det synes jeg får gjort, så kæmpe fedt, og tak for opbakningen i øvrigt. Nu har du været her i klubben i omkring 3 ugers tid. Hvordan har det været indtil videre? Nu er det så i dag, så vil det hele kulminere, men hvilket indtryk har du af klubben? Men super godt. Altså, jeg har intet dårligt at sige. Altså, det er fra dag 1 af på træningslejren. Altså, det er utroligt så hurtigt, at jeg har følt mig hjemme, og folk er så søde og rare hele vejen rundt. Så og jeg har haft en god fornemmelse også omkring det sportslige. Og Sønderjysk var min første prioritet, så super glad for alle indtrykkene, og at det ligesom var her landet, og plus at vi har fået en god start i dag.